Ribe Domkirke, Danmarks ældste. I næsten 1000 år har den stået her, midt i byen, midt i tiden. Nu begynder et nyt kapitel. En omfattende indvendig restaurering skal over de næste 4 år sikre, at bygningen og inventar bevares for eftertiden. I dette første afsnit ser vi på, hvordan dette projekt blev muligt. På tidligere lagerrenovering og på nutidens behov. Gulvet åbnes og rejser spørgsmålet om, hvad der ligger skjult under kirken. Jeg er jo formand siden første søndag i advent sidste år. Og jeg vil sige, da jeg om mandagen var inde og hente min datter ind i byen, så slog det mig med rædsel, hvad det var for et kæmpe projekt, jeg pludselig var blevet ansvarlig for. Fordi jeg kiggede på kirken, og så blev jeg bare slået med ærefrygt i det hele taget. Ikke? Fordi det jo er en enorm kulturinstitution i området, som vi pludselig er ansvarlige for, og jeg er formand for. Og pludselig kunne jeg se alle de der forskellige små detaljer, som vi, både det, der trængte til at blive repareret, og det, som står som fuldstændig unikt. Og jeg kunne se det hele i sådan et historisk perspektiv og tænke, alt det her, det skal vi varetage. Så selve det at være ansvarlig for domkirken er jo i sig selv en opgave, der kan slå en med en vis ærefrygt. Men restaureringsprojektet oveni, kan man sige, binder os jo endnu tættere sammen med historien og med kirkebygningen og med tidligere restaureringer. Fra 1882 til 1904 blev kirken så restaureret af professor H.C. Amberg, og altså i løbet af 22 år fik vi så reddet Ribe Domkirke fra det forfærdelige forfald, den var i. Men hvis han havde været ledsaget af nogle arkæologer, så havde man vidst meget, meget mere om domkirkens historie, end vi gør i dag. Og det er jo så det, vi skal prøve at finde ud af, hvad vi gør ved nu, hvor Amberg lagde sit lag ind, og så lægger vi et lag ind, og så kommer der nogen om 100 år eller senere og lægger et nyt lag ind. En ting, som jo også er dejligt ved rummet her, det er jo udsmykningen bag ved os, med Carl Henning Pedersens udsmykning. Det var jo en, der vagt meget furore, kunne man sætte en sådan udsmykning her ind. Det er jo så et forholdsvis nyere lag, der er lagt ind i forhold til de mange århundreder, der ligger her. Jeg kom ind i menighedsrådet i 12, og der stod vi foran og skulle bygge Kannikegården. Så der startede vores samarbejde omkring det at stå med et byggeri. Du som formand og jeg som næstformand, og der var noget over i kirken, som man også hele tiden vendte tilbage til, nemlig man havde et varmeproblem i domkirken, man havde et problem med lyden, og man havde også et problem med lyset. Men det er klart, fokus var her i Kannikegården, og så snart den så var færdig, vi kunne indvie den i 2015, så begyndte jeg så småt at tænke lidt, jamen de udfordringer, der er over i domkirken, hvis det er svært at løse dem et ad gangen, men hvis vi nu puljer dem, kunne vi få lavet et større projekt, som kunne vække genklang hos fondene og få dem til at hjælpe os med at gennemføre det. Ud fra den betragtning, at vi har noget at gøre med landets vigtigste kulturarv. Så stille og roligt, så fik vi overbevist menighedsrådet om, at det nok var en god idé at få lavet nogle forundersøgelser. Og prøve at få undersøgt, jamen, hvordan kan vi ordne den varme. Og fik hurtigt en fornemmelse af, at det var nok gulvvarme, det drejede sig om. Og det er jo så en ting. En anden ting, der er jo så også at tale med fagfolk. Og så på et tidspunkt, hvor vi var klar over, at nu var der vist konsensus om et projekt, så var det, vi kaldte på biskoppen, og på domprovsten og på nogle fagfolk. Så vi havde en god følgegruppe, der hjalp os. Og på den måde blev vi hjulpet frem til, at vi kunne lave et samlet prospekt, samlet projekt også, som vi sendte ind til myndighedsgodkendelse. Og det endte med en principgodkendelse. Og på baggrund af den kunne vi så gå i gang med fondene og søge dem. Ja. Så kommer vi hen i slutningen af november. Den 19. november, der blev vi inviteret til et møde i København hos A.P. Møller. Og jeg var måske ikke helt klar over, hvad der skulle ske på det møde der, men vi blev i hvert fald modtaget af Mads Lebæk. Og så ender det ud i, at de siger, og der er det her, det projekt her, det lever fint op til det, som der står i deres fundat.
Og så bliver der rakt en konvolut over bordet til mig. Og jeg sad bare med det sådan, og tænkte, nå ja. Og så sagde han synes, jeg skulle lukke brevet op. og det gjorde jeg så. Og så tænkte jeg lige, da jeg så det. Jeg troede, jeg så forkert. Men det gjorde jeg ikke. Der stod i hvert fald, at de hermed havde bevilget 100 millioner kroner. Og så kan jeg lige sige til slut, at den 13. henholdsvis den 17. december, også 24, der kom der så bevillingsbrev fra Augustinusfonden med 20 millioner kroner og et tilsagn om 20 millioner kroner fra Louis Hansens fond. Ribe er arkæologisk et meget særligt sted, fordi det er den ældste by i det nuværende Danmark. Faktisk den ældste by i hele Skandinavien. Der er tykke kulturlag under Ribe, som faktisk ikke kan matches andre steder i Danmark. Jamen, jeg kom til Ribe som helt ung, nyuddannet arkæolog for at være med på den meget store byudgravning, som var lige her, hvor den her bygning står nu. Når man gravede forbi alle de der fantastiske middelalderlige ting, der var der, så kom man jo ned i bunden, og så kom man ned til de helt tidlige kristne. Og så var det, at man kunne være ops og få spidset gravsten, fordi at det var jo der blev skrevet ny Danmarks historie. Altså, da man kunne arkæologisk dokumentere, at der var en kristen menighed i Ribe 100 år før Harald Blåtand kristnede Danmark. Altså, nu står kirken jo så over for den her store indvendige restaurering, og en del af det er, at der skal lægges gulvvarme i kirken, og det betyder, at det nuværende gulv skal op, og der skal også graves ud i en eller anden dybde. Det arkeologi, som vi har lavet rundt omkring domkirken, det er jo i første omgang udgravningerne forud for byggeriet af Kannegegården, og det var fra første kampagne 2008-9, og så anden kampagne fra 2011-12. Sideløbende med den sidste kampagne, så kom jo planer om at lave Ribe Domkirkeplads om og skabe den nuværende domkirkeplads. Hele vejen rundt om domkirken har vi jo sådan set også været inde og lave arkæologi, så vi har altså lavet fantastisk meget arkæologi rundt om Ribe Domkirke, som jo ligger inde i vores digitale systemer, og fundet fantastiske rester af kirkegårdsmurene, masser af begravelser, rester af processionsgangens fundamenter, rester af kapellernes fundamenter, rester af våbenhusets fundamenter og alt muligt andet. Så vi er altså gået fra, at vi vidste meget lidt om arkæologien omkring Ribe Domkirke, til at vi i dag ved rigtig meget. Og hvis man sådan ser det på computerskærmen, når man får alle systemerne lukket op og får alle de arkæologiske data frem, så kan man jo se, at vi jo har en sky af data og viden omkring domkirken, og så inde i selve domkirken, det er ligesom bare en hvid plet på landkortet, kan man sige. Der findes ikke nogen arkæologi, og det er jo det, der bliver mulighed for at få den plet fyldt ud med noget viden og noget data i det projekt, som kommer her. Og så er der jo igen de store spørgsmål omkring de tidligere kirker på stedet. Den der Bisp Thures stenkirke fra omkring år 1100, ligger der stadigvæk fundamenter bevaret af den nede under alle de der senere begravelser. Hvad med trækirkerne fra en skars tid? Kan der stadigvæk være steder i kirken, hvor sådan noget er bevaret? Vi har jo en arkitektkonkurrence i gang, og den arkitekt, der vinder den konkurrence, kommer jo med nogle idéer, nogle kreative idéer til, hvordan vores ønsker skal løses. Langt hen ad vejen er en stor del jo bundne opgaver, som går på, at vi skal have gulvvarme, og vi skal have kalket væggene. Klimaet skifter for meget hen. Det går fra at være meget varmt, og til at være meget koldt, og til at være alt for tørt til træet, som tørrer ud. Så det eneste, vi rigtig i den forstand ved, at vi vil opnå, det er, at klimaet herinde bliver bedre, både for mennesker og for interiøret. Så det er i virkeligheden meget få ting, vi sådan har sat i søen, hvor vi har bedt om bestemte ting. Vi har et ønske om, at man laver et område i kirken, som man kunne kalde det andagtsområde eller stilleområde, og hvor man kan komme ind. Da jeg kom ind i kirken, sad forskellige mennesker og så forholdsvis andægtige ud på bænkerækkerne. Vi har faktisk et ønske om, at man laver et lidt mere afgrænset område ved hjælp af løse vægge eller blomsterkummer eller kunst eller et eller andet, som afgrænser et bestemt lille mindre område i kirken. Og det kan godt være, at arkitekten kommer op med et forslag til et ændret alterområde, fordi det har været på tale. Det kan også godt være, at arkitekten kommer op med et andet gulv eller nogle andre bænke, fordi det har været på tale. Men vi ved faktisk ikke, hvordan de vil løse det. Fordi det er bare blevet italesat i vores konkurrenceprogram som noget, som vi gerne vil kigge på. Det er også nogle af de ting, som har kunnet splitte
menighedsrådet om, altså hvad vi egentlig ønsker der. Så derfor så er vi jo lidt spændt på, hvad det er for nogle løsningsforslag, der kommer op. Det kan være ting, der kan blive meget synlige. Det kan også være, at det er løsningsforslag, som vinder, slet ikke skaber så store forandringer herinde. Men måske. Vi ved det ikke.